Jeg forventer mig, at vi ender i toppen, skal vi sige nummer 1 eller 2. Vi kunne jo godt tænke os at rykke op, så vi spiller i Elite-division næste år. Jeg forventer at komme i en bedre form, end jeg var i starten af sæsonen. Nok ikke helt forkert at sige. Nu er vi så rimelig langt hen i sæsonen, så jeg er der på vej. Man skal holde øje med os alle sammen, fordi at vi er et fantastisk hold, og vi smadrer alle. Altså, der er ikke så meget der. Min personlige målsætning, det er at komme på et højere niveau, så jeg er også klar til at spille Elite-division næste år. Målsætningen for holdet, jamen, det er jo at blive 1 og 2. Ikke? Havde du spurgt mig i starten af sæsonen, så havde jeg sagt mig. Det gør jeg ikke mere. Jeg kunne godt forestille mig, at det bliver Sonne, Christian Sonne. Det er nok holdet i sig selv, vil jeg sige. At vi er så gode til at være et hold på banen. At der ikke er nogen, der stikker udenover. Der er ikke den der spiller, som er 200% bedre end de andre, og der er ikke den spiller, som er 200% dårligere end de andre. Det tror jeg er vores største forskel, at vi kan spille alle mand i forskellige kæder. Ja, den bedste medspiller er jo så nok i Underdogs, hvor jeg spillede sammen med Tony, som faktisk var en rigtig, rigtig god spiller på det tidspunkt. Nu er han fed og gammel. Den bedste modspiller, det er helt tilbage fra min juniortid, hvor jeg spillede mod en fra Herlev, der hed Sejr. Kæmpe klippert på 2,10 meter eller sådan et eller andet, og han er den bedste bak, jeg nogensinde har mødt.